For at udmåle en niveaureguleringssensor til xenonlyset, så det første vi gør, det er at vi tager og piller den her forbindingsstang af, så vi kan indstille på xenonlyset. Så når vi drejer pinden op, så går xenonlyset op, og når vi tager pinden ned, så går xenonlyset ned. Det er ikke meget mere end det her, der bevæger sig. Nå, for at udmåle det, så skal vi starte med at have noget på signalledning her. Det er den midterste. Og så skal vi have en stelforbindelse, eventuelt her. Og så skal vi have åbnet vores picoskop her. Det første vi gør, når vi åbner picoskopet, det er, at vi starter med at ændre tiden, så vi kan få mere signaler med ad gangen. 500 millisekunder division. Og den går ikke højere op end 5 volt. Godt. Det vi faktisk kan se nu, det er, at xenonlyset er stillet op, eller er kørt op. Så hvis vi kører lidt ned på stangen, dertil er lidt længere ned, dertil. Det vi kan se på vores picoskop, det er, at lige så snart at vi kører xenonlyset op, så stiger signalet, så stiger voltene, og lige så snart vi kører xenonlyset ned, så falder signalet ned igen. Så det vil sige, at vi kan konkludere, at det virker fint.